skal bestemme fedtindhold og chips. Formål: undersøge fedtindhold i chips. Og der gør vi ved at tilsætte et opløsningsmiddel som er pentan, og så skal vi sammenligne med vakuumation. Og en biløvelse, det er at fedt det får dobbeltbindinger ved en addiktion med dipper. Og teori: vi har brugt bubelchips. Vi laver det majs med planteolie, sukker, salt, krydderier og bagefter. Og vi bestemmer det ved at adskille stofferne, og vi ekstraherer det, altså vi trækker fedt ud af chips ved opløsningen af pentan. Og her er et billede af fedtmolekyler. Her kan vi se, at det er opdelt i 3 grupper: mættet, umættet, polymættet fedtsyre med en eller dobbeltbinding. Forskellen på mættet og umættet fedtstoffer: mættet fedtstoffer kan ikke optages ved at de er dårlige, og umættet fedtsyre kan optages ved at de er gode. Her er en beskrivelse af øvelsen. Efter her at vi trækker fedtstoffet pentan. Her har vi så et billede af, hvordan pentanen ser ud. Og apparater og kemikalier ved det. Vi har dipol og pentan herinde. Og fremgangsmåde. Vi tog 12-13 gram chips, og vi knuste det med morderen. Og så skulle vi afveje 10 gram knust chips, så hældte vi det i bæreglasset, og det noterer vi i tabel 1. Og efter vejede vi den koniske kolbe, og massen noteres ned i tabel 2. Og her har vi et billede af knuste. Og fremgangsmåden. Det er jo meget vigtigt, at vi nu her har brugt udsunding, da det lugter meget stærkt, og det er ikke så sundt at indhælde. Vi hælder også ml pentan i måleglasset, og så tilsætter vi pentan i bæreglasset med de knuste chips. Og vi omrørte det grundigt med vand. Og vi filtrerede det. Vi skulle egentlig have glas ud, men vi brugte filterpapir. Og det gjorde vi hen over den koniske kolbe. Og det er vigtigt, at vi får så meget pentan ned igennem chippen, så vi skal presse det ned med tilbage. Og vi skal gentage det igen med 50 ml pentan, så skal vi filtrere igen. Og chipsresterne, de skal over i en hovedstænskab. Den koniske kolbe, den anbringer vi i vandbadet i stænskabet. Den skal stå, så det vælger, og der kommer vand i kolben. Her venter vi så på, at opløsningen er inddammet til det kun er tykt ud i kolben. Og det måler vi her for kolben og noterer det i tabellen 2. Her har vi så et billede af forsøget. Billede 1 her. Her området chipsen med pentan. Og billede 2. Chipsmassen med pentan filtreret i trakten med filterpapir. Her har vi billeder af den koniske kolbe med opløsning af fedt og trakten med rester af chipsen. Her er stadigvæk fremgangsmåden, så har vi, så skal vi til addition med dipol. Vi tilsætter en smule, så vi kan sætte helt fedtet og røre med spatel, og så skal vi notere, om det opstår farveskift. Og det er vigtigt, at vi hælder resten af overholdet beholder med organisk affald. Her er så en video, hvor vi kan se, hvordan vi får papir med fedtet. Efter behandling og resultater sker der en addiktion til jertik. Hvorfor? Det er, at der sker en reaktion. Det hvor 2 eller flere molekyler går sammen og bliver større. Det sker, men det sker kun ved, at molekyler med dobbelt eller trippelbinding. Her har vi tabellerne, hvor vi kan se, hvordan de forskellige reaktioner skete, og hvordan vi fandt frem til de forskellige ting. Og det sidste her, der har vi så stadigvæk massen, og vi har additionen til grund, og her kan vi se, hvad der skete. Her er lidt fejlkilder. Altså vi brugte filterpapir i stedet for glasuld, og vi hældte ikke massen af chips og pentan over bæret igen, inden vi tilsatte mere.
pentan. Men blot ned i pagt med massen, og det kan gøre, at vi måske fik alt pentan.